klima. Hvad rager det mig? Det kan jeg alligevel ikke gøre noget ved. Jeg er jo bare et barn. Det tænker du sikkert, gør du ikke? Hvad er det overhovedet for nogle ting, der er dårlige for klimaet? Ja, det er jo også rigtigt nok, men vidste du godt, at det allerstørste problem for klimaet faktisk ligger lige foran dig på din tallerken? Men hvordan kan min bøf have en konsekvens for klimaet, tænker du måske? Jo, nu skal du høre. For hver menneske på jorden bliver der opdrættet 10 dyr til fødevareproduktionen. Her er en ko. Når koen prutter, udleder den en hel masse drivhusgasser, som bidrager til den globale opvarmning. Især drivhusgassen metan, som faktisk er meget mere skadeligt end CO2 fra biler. Og fordi koen jo ikke bruger toilet ligesom os, så rører dens afføring ned i jorden og ud i vandet. Faktisk udleder hele køindustrien mange flere drivhusgasser end alt transport til sammen, altså biler, tog, skibe og fly. Vidste du godt det? Nej, det gjorde du sikkert ikke vel. Det kan jeg jo også godt forstå, det er jo faktisk heller ikke noget, vi snakker særlig meget om. Danmark er et af de lande i verden, hvor folk spiser allermest kød per indbygger. Så meget, at hvis alle mennesker i verden spiser lige så meget kød, som vi gør, så skulle der i hvert fald være 3 jordkloder for at få plads til alle de dyr. Og vidste du godt, at kødindustrien er skyld i 91% af udryddelsen af regnskoven i Brasilien? Det er rigtig dumt, fordi træerne i regnskoven er meget vigtige for omdannelsen af drivhusgasser, såsom CO2 til ilt, så vi kan trække vejret. Plus så kommer regnskovens dyr til at mangle steder at bo, og så dør de. Okay. Men hvad skal jeg gøre ved det? Det er alligevel min mor, der laver al maden, og desuden smager vegetarisk mad vildt dårligt. Men der findes faktisk rigtig mange lækre alternativer, som du kan spise i stedet for kød. Alle de retter, du kender fra din hverdag, kan laves bare med få ændringer. Hvad må dine forældre vil sige til det her? De er sikkert alt for gamle til at ændre på deres fastlåste spisevaner. Så det er dig, der bliver nødt til at fortælle dem om kødindustriens konsekvenser for klimaet. Og fortæl dem, at der faktisk findes gode alternativer. Du kan gøre en kæmpe forskel, om det så er én kødfri dag om ugen, eller om det er alle ugens 7 dage.